og velkommen til Middelalder TV. I dag er vores særlige gæst en gammel vis mand fra middelalderen, Martin Munk fra Munkebjerg. Fornøjelse, at du kunne komme. Fornøjelse, jeg måtte komme. Kan du fortælle mig, hvordan det var at være munk i middelalderen? Livet som munk var fyldt med regler. For at blive munk skulle man give afkald på sit tidligere liv og helt give sig hen til klosterlivet. Derfor skulle man, inden man kunne blive munk, leve længe som det, man kalder novice. Og når man var klar, skulle man så give et munkeløft. Hvad er de gode ting ved at være munk, og hvad er de dårlige ting? Vi levede i stor fattigdom, så man var nødt til at tigge om mad og penge. Det er en del af livet som munk. De gode ting var klart, at man kom tættere på Gud, hvilket jeg kunne mærke i mig selv, da jeg lærte, hvordan man skulle være over for Gud. Hvorfor valgte du at blive munk? Jeg kunne jo have valgt en akademisk karriere og giftet mig med en sød pige, men jeg har bevidst fravalgt det her. Jeg valgte at blive munk, fordi jeg følte, at jeg ville hellere tjene den almægtige Gud. Og jeg er så blevet munkviet i et kloster i Transylvanien, hvor jeg fandt en åndelig vejleder, som for mig var en stor hjælp. Hvad mener du om, at folk ikke bruger kirken så meget mere? Folk gider ikke gå i kirke, og det er da ikke så underligt, for præsterne er enten dybt kedelige, eller også tror de ikke på Gud. Det er nogenlunde sådan, at folkekirken bliver omtalt i medierne i hvert fald. Næsten altid negativt. Og det er en skam, at kirken er et godt sted, fordi den historisk set har haft en central rolle i vores kultur og i vores samfund. Er der en stor forskel på i dag og dengang? Ja, dengang spillede kirken en meget større central rolle, end den gør i dag. Hvordan hænger cølibat sammen med det at tro på Gud? Man siger, at den, der sammen tænker mere på verden og på sin ægtefælle. Men de single har mere tro på Gud. Ordet munk betyder alene, at hele ideen med at blive munk er at leve alene og komme tættere på Gud. Og så har vi et bonusspørgsmål her til sidst. Hvad synes du om fjernsynsprogram Paradise Hotel? Jamen, jeg har aldrig set noget lignende i mit liv. Det er et frygteligt, syndigt tv, som I har. Det interesserer mig i hvert fald ikke. Tak for det. Selv tak.